Ja, hold da. Der er hul i det hjerte. Ja. Der kan du se, der er et kamera lige der. Jeg har også set det. Har vi et luftrør. Så kan jeg stå og øge, hvor meget tryk I skal have, hvis I skal kvæle en person. Nej, det gør vi ikke. Du har i hvert fald fat i den ene lunge. Du giver den kunstigt åndedræt. Om det kan godt være, du ikke hvis vi ikke der kommer ind, så sådan, ui. Vi gør det så ikke. Jeg er klar, men jeg tror, jeg vender mig til. Du er en klam mand. Vi bare prøver at klippe langs højre og fire på det der. Man kan se lige der skiller den. Kan du zoome ind? Fik du det i munden? Nej, jeg slap jo, så jeg fik det i ansigtet. Ja. Jeg kan godt se det. Beskriv farven på lungevæggen. Med hjertet, så nu tror jeg, det er en forsøg. Der er en meget kraftigere brudsamling her, end hvad der er herude. Den er rød, den er sådan... Den er meget mere mørk. Så nærmest død. Vegetarisk efter det. Det var absolut man kunne mærke, at man kunne se det i... Wow! En hel lunge. Nej, jeg bruger fingeren til at guide saksen ind i det. På sydsiden af den højre og venstre forkammer og højre og venstre hjerte. Højre og venstre forkammer og højre og venstre hjerte. Ja, det er lidt mærkeligt. Hvad siger du? Kigger på det her, så her, og jeg vil se, det skiller her. Ja, og så har vi så... Så har vi så venstre og højre hjertekammer, vi lægger ud fra. Så vi har, hvor er aorta? Aorta, den er lige der. Så det er den, du fingrer lige nu? Ja. Lækkert. Og så nu vi stikker den. Kommer vi ind her i venstre hjertekammer. Og der hvor din finger stikker ud lige nu. Der hvor min finger stikker ud lige nu. Det er lungearterien. Det er lungearterien. Aha. Lige på der den store aorta. Hvad er det? Det er venstre hjertekammer, vi har herinde. Aha. Ja. Hvad er der med det? Det ved jeg ikke. Det lugter. Ja, det gør det. Det lugter video, men det lugter rigtig grimt. Tykkelsen på væggen. Tykkelsen på væggen vil jeg nok sige omkring 3 cm. Ja, det er pænt meget. 3 cm. Det ligner sådan lidt. Over en senetømmer. Hvad det er? Det er på sådan noget her. Så tager jeg det her med pincet. Det kan de godt. Det kan holde til en del. Må jeg sige.
Hvad man skal der så? Okay, så er de fået åbnet højre hjertekammer op her. Lækkert. Ja, det er et hjertekammer. Ja. Det er Der klart. kan vi se, der er de er ikke nær så tykke væggene. Nok fordi herover der pumper den ud. Det lugter lige så meget. Ja, det gør det. Nok fordi herover der pumper den sammen for at pumpe blod ud. Hvorimod her der kommer det ind. Og så bliver det hivet videre ved hjælp af undertryk. Det er stærkt. Fra reservesverige. Okay, så kigger vi her, så kan vi se, det der sidder lige hernede, Ja. det er en af de klapper, der forhindrer blod i at strømme tilbage. Og der er en både i den her, og også hvis vi går herhen og kigger, så er det her nede også en, der forhindrer blod i at strømme tilbage i systemet. Okay, så det her forekommer. Det er sådan en grim lille rynket en. Ja. I forhold til resten af hjertet, der er fint og glat. Meget blodigt. Den kommer ud igennem her og der, og så kommer jeg ind i forkammeret her. Og der er flere. Så er jeg nede i bunden af den. Der. Hvor så kommer jeg ind i det andet forkammer. Yes. Ja.